I weekenden var Danmarks bedste i en helt speciel fiskekonkurrence samlet i Nordland, og vi var også med. Vi er til Danmarksmesterskaberne i fiskeri. Uden vand. For her gælder det ikke om at fange den største fisk. Nå, han er lidt længere uden mig, kan jeg se. Nej, i sportsgrenen surfcasting handler det i stedet om at kaste et blylod længst, og Bue Poulsen fra Aalborg er en af favoritterne. Den ligger, jeg mener det er 200 meter skilt, der ligger der. Den ligger sådan lige under. Mit bedste, det er 208. I konkurrencen har de 23 deltagere 4 kast hver, og kun det bedste tæller. Ja, hvordan går den? Jeg har ikke lige set, hvor de andre de har der skilt henne. For eksempel Peter Langkær, han er den evige etter jo, ikke? Hemmeligheden i surfcasting er at kombinere styrke og teknik. Det er stangen, der skal lave arbejde. Det skal vi have lavet op. Og det med teknikken kan være lidt svært. Der er sikkert mange, der gerne vil vide, hvad der gik galt. Men der gik jo altså et eller andet galt. Og hvad så nu? Ja, nu sætter vi noget nyt line på, og så prøver vi igen. 23 fiskeliner på en halv fodboldbane. Så er det ikke kun teknikken, der giver problemer. Ja, der er nok kluderværk, det her. Og hundedager. De er også gode der. Ja, hey han. Det er et helvede. Den han skulle helt være derovre og længere ud, ikke? Så det er ikke en vinder? Nej, det er det ikke. Ikke i forhold til Peter Langkær i hvert fald. Så jeg må stramme mig ind og træne noget mere. Ja, men Bue Poulsen behøvede altså ikke ret meget træne, for i sidste kast lykkedes det ham faktisk at sætte en ny dansk rekord med et kast på 215 meter, og samtidig blev han delt dansk